jeg tror faktisk ikke, man kan finde et meget mere lækkert sted lige at tilbringe eftermiddagen, hvis det er, man lige skal have en lille powernap eller noget. Her ligger en kæmpe stor queen-seng, hævbare hovedgærder i den model her. Stort soveværelse, som I kan se. Det her det er en Adria Adora 593 UP, og der er bare kongeplads overalt, hvor man kigger her. Stor queen-seng, som sagt. Klædeskabene er herinde, man har hver sit. Og går vi herud, så ser vi jo et stort køkken, masser af aflægningsplads, kæmpe store skuffer. Det sædvanlige træblus, som vi også kender fra resten af Adora-serien. Traditionelt badeværelse. Kigger vi ind her, stadigvæk med bruser, så man kan tage et brusebad herinde. Der er badeforhænger det hele, og kan sætte toilettet, som man kender med udtrækket fra siden af. Ved siden af, stort køleskab, Tedfords 145 liters. Igen, oceaner af plads, når vi kigger her. Og er vi helt fremme i snuden, jamen igen en kæmpe rundsædegruppe. Altså når man sidder her, så er der altså rigtig, rigtig god plads. Sidebord igen, traditionelt gasbager, men herover der kan du have, der er tv-holder, men du kan også en kaffemaskine stående. Altså en rigtig luksusvogn, vil jeg sige. Der er Bluetooth-modul, så du kan høre musik herinde. Det sidder lige over i hjørnet herovre, så kan du køre den på din telefon, og så kan man sidde og lytte til den. Skyroof, igen en Adora feature, som også er super lækker, og her, nu sidder vi godt nok inde i en halv, men ude i det naturlige lys har du næsten ikke brug for at have noget tændt op. Udvendigt, jamen glasfiber sider, glasfibertag, den er fuldstændig haglsikkert, der er selvfølgelig alufælge på den, og jeg vil også lige nævne, at der er gulvvarme i den model her. Og det er altså, den skal I komme op og opleve, den er super, super lækker.